Hej alle sammen, og velkommen til en ny vlog. Jeg står i København. Jeg er taget til København her til morgen, fordi jeg skal over have lavet fylder i mine læber igen. Ligesom sidste gang kommer jeg hverken til at filme det eller snakke om det, men så ved I, hvorfor jeg er herovre. Og så var det ret hyggeligt, fordi at to af mine veninder, de skulle over have, de har sådan microbladet deres bryn, ligesom jeg har. Så skulle de over have retouchet dem, og så kunne vi følge sig over. Så det var meget hyggeligt. Jeg kommer ikke til at gå rundt med dem herovre, fordi jeg skal have nogle andre ting. Men det var meget hyggeligt at føles. Og så tænker jeg ellers bare, at jeg skal rundt og kigge lidt i butikker, og så overvejer lidt at få en piercing i næsen. Og det er noget, jeg har overvejet i mange år. Jeg har aldrig nogensinde fået gjort det. Måske gør jeg det i dag. Det er lidt spændende. Men jeg vlogger i hvert fald min tur i København, og jeg håber, jeg har lyst til at kigge med. Jeg er på vej hen for at få lavet læberne nu. Så jeg håber ikke, at jeg kommer til at se alt for smadret ud. De kommer til at hæve mega meget. Men det håber jeg ikke, at de distraherer fra i resten af videoen. Det er ret smart, fordi jeg havde faktisk undervisning i dag, og det har jeg igen 12:45. Men det er jo fordelen ved, at det er virtuel undervisning, så har jeg jo bare kunne rejse den herover og sidde og følge med på min telefon. Så det er jo fint nok. Men den der piercing der, altså jeg har virkelig, jeg tror jeg overvejede det siden før jeg mødte Henrik. Men så fik Henrik det lavet en gang, og synes jeg det var lidt kikset, hvis vi begge to havde det. Og så har jeg jo været gravid over to omgange og armet og sådan noget, så kan man ikke få det. Og ja, men grunden til at jeg er lidt i tvivl, det er fordi at det jeg gerne vil have, det er sådan en helt lille, diskret ring, der sidder helt tæt til næsen. Nu larmer det lige lidt. Men det kan jeg jo ikke få fra starten. Altså jeg skal jo nok have en, der er lidt større, fordi der skal være plads til, at den kan hæve og sådan noget. Så jeg skal lige overveje, om jeg gider gå rundt med det, for det tror jeg ikke, jeg sådan vil synes er så pænt. Men samtidig så er det også nu, hvor der alligevel er lockdown, og man ikke er så meget ude og sådan noget. Det måske vil være godt at få det gjort, fordi så når det bliver sommer, og man forhåbentlig kan komme ud og lave flere ting, så kan jeg få den skiftet til den tid. Mine læber de er lavet, og nu står jeg og overvejer piercing, ikke piercing, og ja. Det er fordi, jeg synes det er forvirrende, fordi jeg gerne vil have en ring, og nogen de anbefaler, eller siger, at man sagtens skal starte med en ring, og nogen anbefaler, at man starter med en stav, og jeg er sådan, jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal. Jeg tror lige, jeg skal snakke med nogle forskellige og sådan noget. Men jeg venter lige på Ablone, den ene af mine veninder, der er med herovre, fordi at hun var gået med den anden Camilla hen for at få noget bryn, men de må ikke på grund af corona være inde samtidig, så nu kommer Ablone og møder mig. Og hun er faktisk også lige blevet pierced. Hun har lige fået sådan en septum pierced, så jeg er ret spændt på at se det. Mens jeg venter på Ablone, så tænker jeg lige at gå i episode. Hej. Kan man se piercing? Ja, man kan godt lige fornemme det. Og jeg overvejer også den her, tror jeg. Den synes jeg er meget fed. Jeg sidder lige her på en trappe. Jeg har lige haft undervisning igen på telefonen. Og nu om et kvarter, så får jeg pierced min næse. Jeg har fået tiden, og jeg var snakket med nogle forskellige og fundet et sted, jeg gerne vil have det lavet. Og det her sted, der var det sådan, vi kan sagtens lave en ring. Så det får jeg. Og så må jeg så bare acceptere, at den nok er lidt større end det, jeg gerne vil have. Så må jeg skifte den om de der måneder, når den er helet. Men det er lidt spændende. Jeg har fået den, og den er kæmpe stor, præcis som jeg frygtede eller godt vidste. Jeg fik den mindste, man overhovedet kunne få som den første ring, og alligevel er den bare stor. Henrik han har haft det en gang, og altså det var det samme. Den var også stor. Så nu må jeg bare lige hænge i og glæde mig til, at jeg kan skifte den og få en lille bitte en i. Det var hurtigt overstået, og jeg synes ikke, at det var så slemt. Jeg er virkelig glad for lige nu, at jeg har købt en ny trøje, for jeg fryser, så jeg har skiftet tøj. Og jeg har fundet Ablone, og nu mangler vi lige at finde Camilla. Vi har lige købt noget mad på Jonah Juice, som vi venter på bliver færdig, og så skal vi hjem. Det her, det skal dokumenteres. Må jeg lige se dit navn? Står det på den? Står det? Nå. Jeg tror ikke, de har skrevet det. Nej. Men det er bare lidt sjovt. Vi står og skal bestille vores mad, og så spørger de Ablone, hvad hedder du? Sara. Og jeg siger ikke noget, så når vi kommer ud. Så hun hedder altid Sara på Jonah Juice, fordi hun er træt af, at de ikke kan finde ud af at stave sin navn. Men de kunne godt Nikita. Men de har jo så alligevel ikke skrevet på den. Hej vloggen. Det er jo så. Nu er vi på vej hjem med færgen, og Henrik har skrevet, at jeg skulle tage chokolade med hjem. Og jeg har faktisk gået i gang med at se Vampire Diaries for tredje gang. Så det tænker jeg, at jeg skal hjem og se og chill og slappe af i mit hoved, som er blevet tæsket i dag. Det er dit også. Det er Camillas også. Det er altså en udfordring for mig, at jeg skal have det her kæmpe monstrum i lang tid, og jeg har selv bedt om det. Jeg skal bare igennem det. Jeg skal igennem 6 uger, som er skiftet. Og så skal det også nok blive godt. Okay. Nå,
Og vi ses. Ja, hej hej. Jeg er lige kommet hjem og tænker, jeg skal til at redigere lidt og hygge lidt med Henrik. Det var virkelig dejligt at komme lidt til København. Jeg er sådan altså midt i alt det her corona-lockdown, vi har været i så længe, og nu er der åbnet lidt mere op og sådan noget. Bare lige lave noget andet og lige også se nogle veninder. Det var virkelig tiltrækkende, når man har været isoleret så længe. Og så også lige at gøre nogle ting for mig selv. Altså fik lavet læber og piercing og lige købt et par trøjer. Jeg havde vidst, jeg skulle afsted i lang tid, så jeg havde lagt penge til side. Til ligesom at prioritere og gøre nogle ting for mig selv, og det har virkelig, virkelig nyt. Det har været en rigtig god dag. Nu sagde jeg jo lige, at jeg havde lagt penge til side til at hygge mig lidt og købte et par trøjer. Og I så dem lige i klippet. Jeg har set den her hele dagen, for den har jeg også haft på. Men det var den ene, jeg købte i episode. Den anden var den anden, jeg prøvede, men jeg vil lige vise jer den ordentligt. Prøv lige at overveje den. Det første Henrik sagde, da jeg så den, det var, at det ligner jo virkelig sådan en, som vores forældre har på, da de var unge, på sådan nogle gamle billeder i et fotoalbum. Præcis. Ej, den synes jeg virkelig er fed. Og så fik jeg det i sådan et net her, eller jeg købte det her som pose. Det er også meget fedt. Der står, please don't stand so close to me. Jeg tænker, det er en corona-reference. Og så vil jeg også lige nævne den her jakke, som jeg har på i videoen. Det er sådan en, jeg godt kunne forestille mig, at jeg fik spørgsmål til. Jeg har i så mange år prøvet at finde den rigtige læderjakke. Jeg har haft et problem med, at de altid sidder for stramt på mine arme, og hvis jeg så køber dem større, så bliver de for store på resten af kroppen. Og jeg ville gerne have en, der var oversized. Så solgte jeg min gamle læderjakke og noget andet tøj, så jeg kunne spare op eller samle penge sammen til at købe den her i stedet for. Og den er perfekt. Den er fra Zara. Det er ægte læder, og det er sådan en, der kommer til at fylde mig resten af mit liv. Endelig har jeg fundet the one. Og Henrik, han filmede faktisk lige sådan random et klip af, at jeg unboxede den. Det sætter jeg lige ind her, for så kan jeg også se den ordentligt på. Godmorgen, hvad unboxer du? Læderjakke. Er det her året, hvor du får den perfekte? Jeg har faktisk taget mig mange år. Hvor den fra? Zara. Zara. Og vi kører samme outfit lige nu. Lockdown. Lockdown buddies. Ja. Og så er det nu. Ja, den er cool. Nu skal du bare være helt sikker på, at den passer i ærmerne passer og længden og sådan noget. Og fordi det er sådan noget blødt læder. Den er cool. Men ja, så det er lige lidt ting, jeg har shoppet her på det sidste. Og så købte jeg sådan en steril saltvandsspray med, som jeg skal bruge til at rense piercingen. Altså, mig og Blune, vi fik pierced hver sit sted, og fik to forskellige måder, vi skulle rense på. Men det jeg fik at vide, og det fik vi begge to at vide, at jeg skulle lade den helt være i dag. I dag skulle jeg ikke gøre noget, og så i morgen skulle jeg begynde at rense to gange med det her. Og ikke mere. Lad den være, lad være med at røre ved den, lad være med at dreje på den, og lad være med at overrense den. Så altså bare sådan i forhold til, hvis der er andre, som går og spekulerer på, hvad man gør, når man får en piercing. Jeg har prøvet at piercing min tunge, men det er noget helt andet. Og det er mange år siden. Så. Og så selvom at... Altså det har jo været dejligt at være ude i dag og have oplevet lidt og sådan noget, så det godt nok også mærkeligt at have været væk fra begge børn. Sådan, fordi nu har jeg været hjemme med dem i 5 uger, hvor de ikke har været i institution og været sammen med dem hele tiden. Men altså David han sov da jeg kom hjem, Adam var oppe, så jeg nåede lige at putte ham og se ham. Men nu savner jeg dem lidt, synes jeg. 2 dage til eksamen har jeg fået at vide i dag. Ja. Jeg skal lige læse helt mit pensum. Ja, good luck. På 2 dage. Good luck. Og jeg har lige sat film på Netflix. Vi har lige fået det ved i dag. Øj, prøv lige at se, hvad der er sket med vores fjernsyn. Vores TV er gået i stykker. Og forsikringen dækker ikke. Bliver du træt? Prøv at se, om jeg render under hende. Jeg er træt. Hej, vloggen. Nej. Det var en hardcore intro. Det var ikke intro, altså jeg har vlogget hele dagen, ikke? Okay. Vi ses. Tak. Vi ses. Tak fordi I kiggede med. Ja, og hvis der er andre, der skal til eksamen, good luck. Det er nu, vi skal i gang. Ja. Ikke? Vi skal også snart til eksamen. Ja, du skal også snart til eksamen. Nu skal vi i gang med det eksamen her i stedet. Så vi skal lige læse det pensum. Så det gør vi lige. Ja. Så tak for nu. Hej hej. Hej hej. Hej hej.